Hej alle sammen. Ja, jeg hedder Halfdan. Jeg hedder Nora. Og vi skal spille Red vs. Blue i dag, og det er kun os, der er inde lige nu. Nå, ja. Så ja, Nora, lad os gå i gang. Ja. Nå, jeg er blå. Jeg plejer altid at være rød. Godt, Nora, skal vi... godt, vi skal jo starte med at bygge et forsvar. Skal det være rød eller blå, Nora? Blå. Blå, okay. Det Det er vi begge to enige om, eller hvad? Ja. Godt. Men vi håber virkelig, at I gerne vil få IP'et, for her til sidst i episoden, der vil vi vise IP'et, eller IP'et hedder det. Men vi håber virkelig, at I vil join, for det er godt nok en server, der er meget nede lige nu. Fordi det betyder, at der ikke er så mange inde lige her for tiden. Ja, så der vi er faktisk håber ikke mere så virkelig, mange inde. Ja, så vi håber virkelig, I er nogen derude, som der vil være med til at få serverne. Og vi vil virkelig blive glade og stolte, hvis de gør det for vores skyld, eller bare et eller andet. Fordi altså, det er i hvert fald en af vores yndlingsserver, men altså... Det er vores yndlingsserver. Ja, næsten det. Okay, Men og, altså- og Mindplex og sådan noget. Ja. Men altså, jeg hedder Sejnora M, så hvis du ser mig, så lad være med at nakke mig. Altså, jeg hedder Halfdan Nora, jeg godt nok kan ikke se det, men... Sådan. Men ja, vi er bare i gang med at bygge forsvar lige nu, fordi det er vi altid Men starter. det bliver meget langt federe, når det kommer flere ind. Så Ja. det er bare lige fordi, vi skal lige have bygget et forsvar. Men vi håber virkelig ikke, at vi siger, de er bare nogle server. Det håber vi virkelig ikke, vil sige. For altså, I kan bare skrive nede i kommentaren til os, og så kan I bare skrive, hvad I gerne vil have, vi laver. Ja, og altså, hvis I disliker os, så er det selvfølgelig helt okay, hvis I kan lide os, men I må selvfølgelig godt lige fortælle, hvorfor det er, I faktisk ikke kan lide os, hvis I ikke kan lide os. Ja, for så kan vi nemlig lave det om, så I bedre kan lide det. Og hvis det er bare den måde, vi er på, jamen, så er det sådan lidt Fordi vi vil selvfølgelig godt have, at I har noget sjovt at se på. Ja, for det eksempel, hvis man lige kommer hjem for en eller anden hård dag, så kan man bare, nu vil jeg gerne se noget YouTube. Og så kommer man hen til os, her, det kunne være spændende at se. Men vi håber virkelig, at I ikke synes, at vi er nogle taber. Håber I. Ja, det håber vi. Men det er jo Vi må også se, hvad der sker. Det er også okay, for det er vores første video. Ja. Og altså, vi ved godt, det er faktisk meget mærkeligt at lave en intro-video i Minecraft. Ja, Og det har vi begge to snakket om, og så blev vi endelig enige om, at vi ville lave den i Minecraft, fordi vi simpelthen ikke gad at bruge så lang tid på sådan en Ja, for intro. det, er sådan, det var sådan noget med i starten, hvor vi sådan hopper ud i en tog, og jeg siger sådan, hej! Og sådan noget, det blev sådan lidt sådan... Det blev lidt... Nej, det gør vi ikke, det gør vi ikke. Ja, det bliver sådan lidt... Okay, jeg tror, jeg lader være med at se den her video. Så tror jeg bare, at vi er sådan nogle sindssyge nogen, der bare går rundt og... der bare går rundt og hopper i sofaer eller sådan noget. Ja, det må jeg ikke tro om os. Men altså, så har I godt nok ret, fordi vi hopper i sofaer. Det gør vi faktisk nogle gange. Det er sjovt. Og altså, vi kan godt... I må selvfølgelig godt sige, hvad I gerne vil have, at vi laver jo. Au! Nej! Det var tæt på. Altså, I må, nu siger jeg det lige igen. I må godt sige, skriv noget i kommentaren, hvad I synes, at vi faktisk skal lave. Ja, Fordi hvis det vi ved jo overhovedet ikke, hvem der ser derude. Nej, og sådan gerne vil sige, vi kan godt lide Minecraft, eller vi kan godt lide Agario, eller vi kan godt lide det. Men altså, vi kan allerede sikre jer, at vi laver Agario-videoer. Ja, det kan jeg allerede sikre. Så hvis I gerne vil sige, vi kan godt lide Agario-videoer, jamen så kan I lige så godt se på vores episoder. Vi skal nok lave Agario-videoer. For det kan godt være, at den næste, det kan måske være, kun måske, at det næste bliver Agario. Ja, det kan det godt være. Ja, og det kan også godt være, at det bliver Minecraft igen. Ja, det kan det vel godt. For eksempel som Mindplex. Det er også en af vores yndlingsserver i hvert fald. Det er nok min anden yndlings. Og så inde under Super Paintball. Ja, det er rigtig sjovt. Og når vi skal spille Mindplex, for eksempel, så skal vi... så har vi tænkt os at spille Mixed Arcade, fordi det er jo der, hvor alle de der ting er kombineret sammen. Ja, for i stedet for at man sådan lige skal sige, skal vi ikke prøve den her portal, eller den her til den her. Så det bliver sådan... Ved du hvad, så kommer det til at tage over 5 timer for mig nu at beslutte, hvad vi skal lave. Ja, vi prøvede en gang, hvor det tog faktisk omkring en time for os at beslutte en portal. Det var sindssygt. Ja, så vi besluttede os bare for at gå ind i Mixed Arcade for at sige, så prøver jeg bare at se, hvad der sker. Ja, det gør vi. Men vi håber, at vi vil blive nogen, I derude kan lide.
Ja, fordi det er vigtigst, at I bare kan lide os. Ja, det er ikke, Fordi hvis ikke, det er ikke så vigtigt, at vi kan lide os selv. Det er mere vigtigt, at I kan lide os. Men altså selvfølgelig, så må I jo godt lade være med at subscribe os. Ja, men altså, I kan bare nøjes med at skrive, om I godt kan lide den, eller om I ikke så godt kan lide den. Men ikke skrive, at... Men altså, det er I kan jo godt bare lade være med at subscribe, men man kan jo altid godt lige sidde og tænke, ej, dem kan jeg godt lide at se. Ja. Men man gider bare ikke subscribe. Ja. Det er jo fint nok. For eksempel, lige der, hvor vi ikke havde en YouTube-bruger, der var det ikke så meget med at subscribe, for der vidste jeg ikke rigtig, hvordan man gjorde, men det gjorde Bastian. Så jeg vil gerne lige have ham til undsætning. Men altså, vi håber, I gider at se med faktisk, fordi vi sidder bare og ævler. Og ævler. Så I må virkelig undskylde. Men det skal nok blive noget sjovere, når der kommer flere ind. For når man ser, at der er 2 online, team versus team, bang bang, så får vi måske også jernrustning, og så er der lidt mere fight i det. For lige nu der er det egentlig bare build with the team. Ja. Men alligevel, altså, lige nu bliver vi nødt til at bygge forsvar ved blå, for den næste, der kommer ind, den kommer på rød, og jeg er sådan set blå. Så det er faktisk godt træls. Men det er også... Fordi altså, man kan jo ikke være 2 på det samme team, og der ikke er andre, man kan kæmpe mod. Nej, så sådan, der skal minimum være 2 inde på hver team. Det er ikke noget, vi bestemmer. Men altså, vi skal lige sige, at vi har faktisk lidt problemer med at forbinde vores computer til at lave sådan en survival-verden sammen. Så vi fikser det nok. Vi skal nok love, at der i vores YouTube, imens vi laver YouTube, så skal vi nok på et eller andet tidspunkt lave men vi kan ikke garantere det, fordi vores computer gider simpelthen ikke forbinde, og det er et meget stort problem. Så det skal vi lige have hans far til at hjælpe med, måske. Fordi altså, jeg har jo en kassecomputer, og Nora han har en bærbar, så vi ved ikke, om det er derfor faktisk, eller så er det bare fordi, at vi har taget forkert internetkode eller sådan noget. Ja, eller sådan noget. Men altså, vi ved ikke rigtig, hvad der er galt. Så vi må virkelig undskylde, altså, hvis det er sådan her, nu kommer flere. Så det må vi virkelig undskylde, men der er flest inde i om aftenen. Nora, hvad laver du? Jeg vil bare gerne slå dig. Lad være med at slå mig. Au! Stop. Nej, det gør du ikke. Jeg er tæt på at dø. Nå, skal vi lave... hvad skal vi lave? Jamen, er vi ikke snart færdige? Au. Der var jeg godt nok tæt på at falde ned. Er vi ikke snart færdige med forsvaret? Ja. Eller... Men vi kan jo... Jeg har i hvert fald ønsket os i rigtig lang tid en YouTube. Ja, det har vi. Men og der har været så latterligt meget bøvl med det. Ja, så kunne jeg komme over til ham, og så kunne han ikke sove, og så kunne jeg ikke, fordi jeg skulle til fødselsdag. Ja, vi er faktisk ikke... Vi bor ikke sammen, men vi er gode venner sammen med vores anden ven. Best friend forever. Ja, det skal lige sige, at Nora synger dårligt. Bare lige så jeg ved det. Bare lige for at være lidt hardcore mod ham. Hey! Hvad? Man må godt nogle gange lige sige lidt, ikke altså. Lige sige, at du ligner en sol. Bøjse! Der er med blok. Nej, det kan jeg jo ikke hugge med en pickaxe. Hvad? Nej. Bandefri zone, Noah. Det er ligesom i vores skole, hvor der bare er propfyldt med skilte, hvor der står bandefri zone. Ja, bandefri zone. I begge vores klasselokaler. Men I må virkelig undskylde, hvis vi kommer til at bande lidt. Men det er fordi, at... Men altså, vi gider det ikke, men nogle gange kommer det bare ud af en. Ja, nogle gange kommer det bare... Men vi vil så gerne undgå det. Måske kender I bare det der, hvor bare flyver ud af ens måde, men prøver virkelig at lade være. Sådan, hvor det bare flyver ud af ens måde, man kan ikke styre det. Ja, det er lidt i nødderne egentlig. Ja. Hvis de kender det, så er der nogen her til stede, som der... Kan du ikke lige holde dem her, fordi dem her har jeg brug for. Okay. Så jeg skal lige dø, så jeg kan få en ny pickaxe. Skal jeg lave det om til sådan det man kan chant med? Nej, sgu da. Jo, vi kan ikke lave en enchanted table, fordi der er noget obsidian. Ja, jeg har ikke noget obsidian, det er bare lidt det, der er problemet. Halvdan, der skal jeg nok vise dig, hvordan du kommer udenom. Du skal bare blokke dig udenom forsvaret her, men det går tage lidt tid. Nej, jeg skulle lige have en bue. Du skal ikke slå mig. Jeg skulle lige have en bue. Oh my god, Nora, hvordan gør jeg det her? Hallo? Det ved jeg godt, hvordan jeg gør. Prøv at tjekke det her vildt hardcore måde.
Halvdan, det er sådan, der jeg gør det. Det er sådan, der jeg gør det. Prøv at tjekke mig herovre. Han ser på shift. Nej, jeg skulle lige til at hugge blokken under dig. Så flytter du dig helt ærligt. Du ødelægger spændingen. Du ødelægger spændingen, Nora. Men altså, vi ved ikke, om I kan høre Nora ret godt, fordi mikrofonen står lidt langt over ved mig, faktisk. Men det er fordi, at vi er jo lige nybegyndere, så vi fatter ikke en skid, kan vi bare lige sige. Fordi vi skulle bare lige have et eller andet hurtigt, så det blev lige noget. Det blev ikke så super godt. Vi skal til at have... Vi ved ikke, hvad vi skal til at have. Altså, vi ser bare, hvad der sker. Vi skal have nogle lidt bedre mikrofoner, faktisk. Det er en ting, der er klart. Måske skal vi. Måske skal vi ikke, måske skal vi. Jeg har mit gaming headset. Det er bare typisk Nora, han altid siger gaming. Hvad? Han siger, hey Halvdan, jeg har fået et gaming tastatur. Hey Halvdan, jeg har fået en gaming computer. Hey Halvdan, jeg har fået en gaming headset. Det er bare alt, hvad du siger, det er bare med gaming. Ej, nu døde jeg. Nej, det gjorde du ikke. Hvor slap I Sulle? Hvor slap I Sulle? Så dør du ikke engang til. Au. Du smadrer faklen, hvor kunne du? Nej, jeg kan ikke faklen. Jeg skal skamme mig. Nej, jeg kan ikke blokke. Nej, jeg kan ikke blokke den tilbage. Ja, vi kan se en fakkel her. Du gør mig lige en idé. Hvad? Men jeg synes faktisk, det er lidt noget, man ikke kan se i min skærm, men det skal vi nok lige ordne. Altså, hvis I har en måde, hvordan man kan se Noras skærm, så må I selvfølgelig godt sige det, fordi vi ved ikke, hvordan man kan gøre det. Nej, vi er ikke så professionelle. Nej, vi er ikke engang tæt på. Ej, det er godt nok. Vi er bare sådan nogle noob. Ej, vi er ikke noob. Jeg tror, vi er amatører. Amatører. Hvad betyder amatør egentlig? Det er sådan, det er for semi-pro. Semi-pro. Vil du overhovedet, hvad semi-pro er? Nej. Eller jo, var det ikke det, du forklarede mig sidste gang? Til et eller andet med semi-pro et eller andet? Nej, jeg sagde ikke semi-pro. Halvdan, lad være med det. Jeg havde en diamantblok. Havde du? Ja. Ikke en diamant? Jo, diamant. Diamond. Hvor tog du den fra? Hvad? Det gider jeg ikke sige. Nora, jeg tror ikke på, du havde en. Det havde jeg faktisk. Nej, for jeg kiggede over på din skærm. Du var lige ved at smadre mikrofonen. I kan nok ikke se det, men han var lige ved at smadre mikrofonen. Det var meningen, at jeg skulle til at smadre den, fordi... okay, det var godt nok ikke lige fra meningen, fordi så har jeg et problem. Ja, det har jeg. Nora, skal vi ikke begynde at bygge over ved mit forsvar så? Nej! Hey, bjerg. Det gjorde du bare ikke, det der. Du dræbte mig med episolet. Ved du hvad, nu er jeg kriger, nu kommer jeg nakke dig. Okay, du må gerne dræbe mig en gang. Yeah. Men det skal være svært. Jeg nakker dig med en bue, gør jeg. Kom bare her, du. Du slår ned! Okay, nej! nu må du gerne dræbe mig. Ved du hvad, nu er jeg sur på dig. Nu skal du dø. Jeg kommer og nakker dig. Det er præcis. Men, jeg må lige sige. Hvad sagde nu en felt only to death eller andet? Jo. Hvorfor er det kun dig, der er faldet ned? Fordi jeg gør det igen. Men hvad? Faldt du ned? Nå, nu er lige Johnny Red. Nej. Go out! Go out! Jeg ved ikke, hvordan man staver til go. Nå ja. Go. Du skal nærmest bare hvordan skriver man til out? Eller skriver man til out? Kan vi ikke lige join? Please? Nej. Vi har et vildt godt forsvar, så han kan bare ikke komme herover. Nej, nu han snyder. Hvordan? Han snyder. Jeg vidste ikke, hvordan man stadig til quit. Han snyder! Du må ikke snyde! Dårligt, kom til at slå dig. Lad være! Stop! Du må ikke dræbe mig, Halvdan. Du skal stoppe med at slå mig, så bliver du... Det er fordi, jeg troede, du var en anden. Seriøst. Halvdan, det er fordi, der også er en anden inde. Det gjorde du. Det var ikke mig! Du var ikke mig! Jeg er ikke hende der pigen, der hedder et eller andet Delleben. Det var faktisk hende, der
slår jeg ned. Vent, hedder hun awesome? Er der ikke lige... Står der ikke awesome i hendes navn? Jo, det tror jeg. Det er jo kun mig, der må hedde awesome. Jo, lol, nu er du døde. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Det er mig, Nora, det er mig, hallo. Stop to killing me. Awesome. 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 La, Stop, la, la, stop med at la. dræbe mig, stop. Awesome. La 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 la. La, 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 la. Nå, nej, det var ikke dig. Det er ham, jeg skal have ramt på. La, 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 la. Man kan bare se mig der, hvor man går over på Noras skærm. La La, la, Malte, så. Men Jeg har altså- bare fået den der Arthur Minimøjserne. Den der la, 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 la. La, la, Malte, så. Den sang har jeg bare fået på hjernen. Hvorfor? Og hvad? Der er en, der hedder Rainbow Crafter. Hvad? Nå, der er en, der hedder Rainbow Crafter. Rainbow. Hvorfor kommer der så mange ind nu? Rainbow. Døj nu! Stop med at skubbe mig. Jeg dræber dig, hvis du kommer herop. Stop. Stop killing me. Stop. Stop, don't talk to me. There's a living wanna be like go to leave. Nej. To leave. Stop. Så close. Så close. Så close. Nej. Stop. Don't talk to me. Nå, nu plukker jeg en. Du kommer op! Nej, jeg gør ej, mand. Stop med at dræbe mig. Ej, du er så ond. Okay, jeg kommer over til jer. Nej, det skal du ikke. Jeg har fundet Rainbow Crafter. Join. Rainbow. Jeg kommer over til dig. Yay! Jeg joinede. Så, må jeg lige se, hvor mange der er på blå. Jeg går lige hen og tjekker. Der er faktisk ikke ret mange. Jeg går lige hen og tjekker. Der er 3. Oh my god, nej. Gå væk! Han slog mig ned på en bro. Gå nu væk! Gå nu væk! Gå nu væk. Hvor høj? Nu er jeg stryg. Gå nu væk! Wow, så kommer jeg lige og nakker ham, når du dør. Ej, hvor funny. Hold da fast funny. Nej, jeg har et godt sigt. Hvorfor siger man egentlig hold da helt ferie? Hold dog en ferie. Ja, ikke. Hold da en ferie, mand. Hold dog en ferie. Okay. Ja, det er virkelig... Hold dog en ferie fra gymnasiet eller skole. Okay. Jeg mente ikke, okay. Jeg mente ikke. Jeg mente det ikke. Jeg siger til løgne dig. Hold den, pas på. Jeg er i gang med at skyde en. Nå. Jeg kan Du kan ikke sætte Du noget. kan jo ikke skyde mig, vel? Nej, men du Nej, min mus lækker. Det ser rimelig forkert ud. Jeg går ind og nakker deres flag. I must survive these. Jeg er hernede og holder vagt. Nej, dø. Ja. I'm a survivor, keep a survivor. I'm a survivor. Hvis nogen godt kan lide Avicii derude, så er jeg totalt en fan af, hvis de kan lide Avicii. For jeg elsker Avicii. Hey. Er det bare mig, eller har jeg mistet alle mine ting? Det har du. Hvorfor det? Det ved jeg heller ikke. Det er sgu da unfair. Det sker også nogle gange for mig. Der er kun én inde på blå. Ej, hvor sødt. Hey, go out. Tjek. Hvorfor? Ej, nu dør jeg altså. Hvad sådan? Ej, nu dør jeg altså. Hvorfor er man lige så høj i Minecraft, når man trykker F5? Man ligner bare sådan en skoledreng, der er ved at gå ud fra gymnasiet. Okay, der var 2 inde på blå. Og jeg var lige ved at blive nakket af en af dem. Nå, men jeg er nok åbenbart ham. Total pro. Assassin Ninja, han er mega god. Nej, han joinede deres team, det er løgn. Ja, I gør. Prøv at tænke, jeg nakker Assassin Ninja. Assassin Ninja, Wow. Nu killede Dræb ham, dræb. Ja, du dræbte ham. Jeg er så død, jeg er awesome. Seriøst. Du er awesome.
Hallo, mor, stop nu med at blære dig med, at du bare ligner sådan en. Nakker ham totalt. Lol, hvorfor har jeg en pickaxe, når jeg ikke engang er bygger? Fordi der er der har givet dig den. Det kunne lige passe, hvis jeg lige slår dig ned. Yes. Mor, hvorfor byggede vi også sådan et godt... Hvorfor byggede vi sådan et godt forsvar? Det var det dummeste, vi kunne gøre. Skal jeg dræbe ham med diamantbukser og diamantsværd på vores team? Nej. Jo. Omtag, når jeg. Hvad? Men I der sidder derude. Dø nu. Nej, I skal ikke dø. Det lyder som om, I der sidder derude, dø nu. Men I der sidder... Nu har du 2 flade, hvor kunne du? Hvordan kunne du? Hvordan kunne du? Men, Det var nemt nok, jeg huggede det. Nu har jeg taget sådan en ninja efter dig. Er jeg på det? Jeg vil bare... Nå, ja, jeg ninja. Ja, woo! Vi har scoret, woo! Formål, woo! Men vi faktisk... Nej. Romsamse er vi faktisk... Hvad? Måske Nu skal du blande Romsamse ind i det her, vel? Men måske er jeg en lidt hemmelig fan af Romsamse. Nej nu! Nej! Nå, jeg nok måske er jeg faktisk lidt hemmelig fan af Romsamse. Det var hemmelig? Mor, man kan ikke være hemmelig fan af noget. Det er fordi, jeg kan fortælle den til dig. Det er fordi, jeg er lidt flov for at fortælle det. Flyt dig, mand. Jeg prøver ligesom at hjælpe dig, ikke? Men jeg prøver... Det er fordi, jeg har virkelig set op til Robben samtidig. Det har jeg i hvert fald. Tror du kan nakke mig, så sådan ninja, jeg er meget bedre end dig. Jeg står bare og siger, jeg er meget bedre end dig, og det er jeg. Jeg har godt nok ikke noget sten, Halvdan. Nora, vil du godt komme og hjælpe mig nu? Kom og hjælp mig, Kan jeg ikke? Vil du være, Nora, nu dør jeg med flaget. Nå, det gør jeg. Skynd dig! Har du ikke noget sten? Nej, jeg har noget jord. Skynd dig, mand! Jeg dør her. Værsgo. Det der hjalp ikke så meget. Du skal nok blokke der, ikke? Du. Nå, det vidste jeg godt. Nå, det gjorde jeg. Hvad? Hvorfor? Nå ja, Halvdan. Men scorer lidt point. Halvdan scorer. Hvad? Det er folkens, der sidder ude. Vi er også bag skærmen og skjules. Men jeg synes faktisk også, at I skal lave en YouTube-bruger. For altså, det er super fedt at have sådan en. Og så viser man faktisk bare, at vi er ikke bare en, der sidder bag skærmen. Vi er faktisk nogen, der kan noget, og ikke er totalt noob. Nogen, der kan noget, selvfølgelig kan vi noget. Au. Nej, flyt dig. Assassin Ninja, gå væk. Dumme Assassin Ninja er så tyk. Nej, Assassin Ninja. Du skal ikke sige, at Assassin Ninja er tyk. Du skal ikke nok Halvdan. Den nakker er dig. Spil. Halvdan Rasmussen. I ved godt, jeg er Halvdan Rasmussens søn. Okay, det er jeg ikke. Ja, det er han ikke. Hvorfor lægger min mus så meget helt altid? Nej, jeg vil ikke falde ned. Halvdan Rasmussen, ikke? Og han er helt dansker. Ellers ville han nok ikke skrive ABC på dansk, vel? Siger jeg ABC. Nej, dø nu! A, B, C, D, E, F, G, dø nu. Fuck, jeg var heldig. Undskyld, jeg bandede. Bandefri zone, du. Ved det? Ikke bande. Ved du hvad, det er meget slemt det der. Nu får du en bøde på 40 milliarder kroner. Nej, 5 uendelige, eller hvad der nu hedder. Det er højeste tal, man overhovedet kan få. Jeg har deres flag, Run, back to your run, until the sun, until it come up in the man kan jo simpelthen ikke løbe op til solen, vel? Så skal man i hvert fald have lange ben. Meget lange ben. Min tur til at sætte fladet, Nora. Men jeg ved faktisk egentlig ikke, hvor lang tid vi har. Kan du ikke lige se, hvor lang tid vi har optaget? Ja, det tjekker jeg lige. Eller nej, det kan jeg faktisk ikke engang se. Nej, hvem var det, der skød mig? Du er Assassin. Man, han dræber bare dig. Nu kommer jeg nakker. Jeg laver wombo combo. Jeg troede lige, jeg kunne lave wombo combo. Rainbow Crafter. Fuld diamond også med diamond sværd. Det er jo nok derfor, han hedder Rainbow. Han er en blå rainbow. Unicorn. Vi har da meget unicorns. Yes. Nej, gå væk. Ved du hvad, jeg hader Assassin Ninja. Jeg var lige ved at tage på at skyde en ned med jernrustning.
Skød du ham? Nej. Nederen. Ja. Knap så fedt egentlig. Ja. Nej, han der går i krig, så falder han ned og dør. Så jeg tænkte, ninja! Nej, lige så skulle jeg skyde ham. Ved du hvad, er det ikke lidt dumt, at man blokker sådan noget højt noget, når man egentlig bare kan gøre sådan her? Er det ikke meget failagtigt? Jo, det er. Og så kommer man bare lige sådan her, what? Dø! Nej, Assassin Ninja! Nej, Assassin Ninja! Nej! Nej! Ja! Rainbow Crafter var lige ved at dø. Ja, jeg så det godt. Jeg stod lige ved siden af ham. Han døde Det er så nej! Wow, hvad skal jeg lige for den der høje tone der? ved jeg ikke. Du nakkede i det mindste. Hvorfor er min sværd væk? Og hvorfor er min... Ja, hvorfor har jeg Assassin ikke noget hat Ninja! Assassin på? Ninja mod Nu har jeg Diamond. min hat på. Diamond Guy. Diamond Guy. She's a right now diamond guy. Okay, hvad var det lige for noget engelsk? Det ved jeg faktisk ikke engang. Det ved jeg heller ikke. Hvor synes du ikke også, at engelsk-timerne nogle gange er lidt kedelige? Jo, de er meget kedelige hele tiden. Jeg synes ikke engang, vi lærer så meget at tale engelsk. Det er meget sjovt at tale engelsk. Jeg får spærret den der Sing a Rainbow. Sing a rainbow, sing a rainbow too. Den er så ond. Og hvis I vil høre den, så skal I bare skrive Sing a Rainbow. Ja, Så skal I nok dø. Så skal jeg nok dø. I dag. Ja. Den er frygtelig. Jeg har nok jo 2 i træk. Så dør du Assassin Ninja. Stjernestiler. Men det er fordi, jeg dræbte Assassin Ninja 05. Og så dræbte jeg en anden, der skulle stille, der hedder Nej, der er Balgabe. Men jeg kan faktisk godt lide, at vi er danskere. Sådan. nej. Vi er danske, ja det var. Vi er det YouTuber. Sing a rainbow. Nej, gå væk, gå nu væk, mand, gå væk. No. Og så jeg er vokset i håret lige nu, og det gør så ondt. Hvordan kan du klare at vokse i håret nu til daglig? Det kan jeg heller ikke. Men altså, ved du hvad det spændende er faktisk, at de ikke engang ved, hvordan vi ser ud. Og så skal vi bare have sådan noget vild Illuminati-musik her. Så skal vi bare have sådan noget vildt fedt musik ind, lige når man ser det der. Og vi ved ikke engang, hvordan vi ser ud. Nej, gå nu væk! Du skal ikke nakke mig med en bue, skal du ikke? Hvordan? Nå, jeg dræbte ham, men jeg døde også selv. Nå, vi døde den samme. Vi døde den samme. Det er det mindste bedre end at dø. Nej, ikke. Dø! Skal lige præcis også lige. Jeg nakker ham. Nej, du gør. What? Nej! Jo. Jo. Gå nu væk. Gå nu væk. Gå nu væk. Nå. I hate my life. Hvorfor bygger vi egentlig ikke et forsvar? Ja, det vil jeg også gerne spørge om. Assassin Ninja! Det ved jeg ikke. Lige 5 minutter mere. Men det er på tide, vi snart slutter videoen nu. Ja, for det bliver kedeligt for jer selv, at vi bare hele tiden dør, ikke? Ja. Nej, jeg synes Ninja, du skal ikke tage vores svær. Det blev faktisk ikke lige som forventet. Vi håber, det vil gå bedre næste gang. Men det er fordi, vi har failet et par gange. Altså, vi har seriøst, fordi altså, ja, det har seriøst taget os lang tid, det her. Ja, det er fordi, så skulle vi lige ringe til, eller få Halvdans far med på det her og alt muligt. Det tager så skide lang tid. Det tager så lang tid. Det tog os 2 uger bare at lave den her video. Nå, men er det ikke tid til, at vi skal tage at sige farvel? Jo, det er det. Så skal vi lige skrive skrådstræk live. Ja, jamen, vi håber, at I synes, den her video er god. Og ja. Ej, hvorfor? Helt ærligt, mand. Nu håber vi, at... Vent lige på mig, hallo. Du må ikke stoppe med mig. Men nu skal vi ikke snyde jer på IP'et. Nu skal vi ikke snyde jer på IP'et. Vi skal nok fortælle jer IP'et nede i kommentaren. Så Nej. Vi skal fortælle dem inde på vores server. Men altså, ja. Vi siger farvel nu.
Hej hej. Hej. Vi ses næste gang. Hej.